Hej, jeg hedder Kim Øksle fra Hjerne og Krop.dk. Her skal det handle om neutral observation. Neutral observation er ekstremt vigtigt at anvende i mindfulness. Vi træner evnen til virkelig at være til stede intenst i nuet og observere med vores sanser. Det vil sige, at vi både mærker kroppen og lægger mærke til, hvad vi ser og hører, og samtidig også at lægge mærke til tanker og følelser. Og det kan godt stikke af med en, hvis man ikke gør det neutralt, fordi så begynder man at tænke nærmere over det, der opstår. Man tænker, hvorfor man har det sådan, som man har det, eller man dømmer det, man ser. Så når man skal have en neutral indstilling og observere neutralt, så har man altså en ikke-dømmende holdning til det, der sker. Det vil sige, at man bare forholder sig passivt til det og bare observerer. Man er neutral. Man kan også sige, at man er i balance. Man forsøger ikke at skubbe noget væk eller holde noget fast, man er balanceret over for det. Og man er accepterende. Og accepterende, det kan selvfølgelig lyde, som om man godt kan lide det. Det behøver det ikke betyde overhovedet. Man er bare okay med, at det er til stede lige nu. Så den her neutrale indstilling, neutrale holdning til det, man observerer, det er ekstremt vigtigt i mindfulness. Ellers så kan det godt stikke af med en. Og så tænker du måske, jamen det kan jeg jo ikke. Jeg har svært ved at være neutral over for smerter eller ubehag, eller hvad jeg ser. Det kan være, at du kigger på noget, du ikke bryder dig om, eller du tænker noget, du ikke bryder dig om. Men hvis du har svært ved det, så er der jo netop en grund til at træne det. Det er derfor, vi træner mindfulness. Tænk på det som noget, du ikke kan i forvejen. Så har du måske ikke grund til at træne det. Så neutral observation er noget, vi stræber efter. Det er noget, der er en nødvendighed. Men det er også noget, du øver dig på at gøre så godt, som du overhovedet kan.